Danskerne er noget særligt. Derfor skal vi samle Danmark i ét kongerige. Danmarks fane vejer lige nu ud over hele Europa og fortæller, at vi er et moderne, demokratisk kongerige. I hvert hus i Danmark sidder mødre og fædre med deres sønner parate til at give deres liv for Danmark. Så skal der blive krig. Så lad der blive krig.